Og så vi går videre i ordførerrækken. Den næste ordfører er hr. Thomas Horn, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. Ja, efter rekordmange dødsulykker i byggeriet i 2005, så lykkedes det dengang for Socialdemokraterne at presse beskæftigelsesministeren til at handle. Det resulterede i et mere intensivt samarbejde mellem Arbejdstilsynet, byggeriets arbejdsgiver og lønmodtagerorganisationerne. Et af de positive tiltag i den sammenhæng, det har været Arbejdstilsynets systematiske razziaer ude på byggepladserne. Arbejdstilsynets almindelige screeninger af byggepladser og razziaerne har imidlertid dokumenteret, at der er alvorlige arbejdsmiljøproblemer i byggebranchen. At arbejdsmiljøet simpelthen ikke bliver taget alvorligt nok. Senest har vi kunnet konstatere, at antallet af ulykker igen i 2007 har været alvorligt på vej op, og det kræver handling. Folketinget er nødt til at signalere over for såvel arbejdsgivere som lønmodtagere, at arbejdsmiljøet det skal tages alvorligt, og at det er dels uacceptabelt at ses igennem fingre med sikkerheden. Netop derfor har Socialdemokraterne også efterlyst mere handling, og den kommer så nu i form af denne lov, hvis hovedformål det er at fordoble bødestraffen over for arbejdsgiver ved alvorlige ulykker. Selvom man ikke sådan udenbart kan sætte kroner og øre på en dødsulykke, så mener vi i Socialdemokratiet, at den nuværende strafsanktion slet ikke står mål med alvoren i det alvorlige svigt, en arbejdsmiljøovertrædelse er. Vi bakker derfor op omkring en fordobling af bødestraffen, samt en fordobling af strafferammen, således at en overtrædelse, der har medført ulykke med alvorlig personskade eller døden til følge, nu kan straffes med op til 2 års fængsel. Målet er selvfølgelig ikke at fylde landets fængsler op med arbejdsgiver på rad og række, men at lovgivningen vil have en præventiv virkning og sende det klare signal til arbejdsgiverne, at de skal holde bedre øje med, hvad der sker på de danske arbejdspladser. I dagens Danmark så skal man simpelthen kunne gå på arbejde, uden at komme alvorligt til skade eller ligefrem at miste livet. Med skærpelsen kan man ligeledes forvente, at lovforslaget medfører det positive resultat, som også LO påpeger i deres høringssvar, at bygherren allerede i udbudsfasen retter fokus på arbejdsmiljøstandarden hos de firmaer, der byder ind på opgaven. Vi støtter derfor tilføjelsen i lovforslagets paragraf 37 om, at de relevante sikkerheds- og sundhedsmæssige foranstaltninger allerede inkorporeres i projekteringsfasen. Socialdemokraterne har derudover også ønsket, at vi fik sat mere fokus på at belønne de virksomheder, der rent faktisk tager et ansvar og passer på deres medarbejdere. Samtidig med, at vi har ønsket, at der i større omfang skal sanktioneres over for de uansvarlige arbejdsgivere, der ikke passer ordentligt på deres ansatte. Det har desværre ikke været muligt at overtale regeringen og Dansk Folkeparti til at gå mere drastisk til værks. Dog kan Socialdemokraterne samlet set støtte lovforslaget. Der er ikke nogen indtegn til korte bemærkninger, så tak til ordføreren. Og vi går videre i... Nok, men opgaven ligger altså forankret hos regioner og kommuner, og der ligger den altså bedst. Thomas Horn. Ja, tak for det. Venstres ordfører efterspørger viden og fakta. Jeg vil nu gå skridtet videre også og blande lidt virkelighed ind i det. I 2002 der kostede et allezoner klippekort i hovedstadsområdet 210 kroner. Siden så er der kommet færre ruter, og der er kommet færre afgange. Man kan altså sige dårligere service. Og i dag så koster de samme 10 klip 390 kroner. Det vil sige, at man altså kunne komme afsted for 21 kroner på en rute, som i dag koster 39 kroner. Jeg kunne godt tænke mig at høre Venstres ordførers forklaring på denne udvikling. Ordføreren. Jeg har ikke nogen stående forklaring på det, men jeg kan bare sige, at vi har vedtaget et takstloft her i forligskredsen, og det betyder, at taksterne stiger med pris- og lønfremskrivningen årligt, og det er jo så det, der gælder. Men jeg synes, at det kunne være meget mere interessant, og ikke ret mange af spørgerne forholder sig til, de fantastiske erfaringer, der er fået på linje 150S og linje 173E, hvor det er strømmet ind 20% flere passagerer til stor gavn for Vomias samlede økonomi. Hvorfor breder vi ikke sådan nogle erfaringer ud over det ganske land hurtigst muligt? Det tror jeg rent faktisk mange regionale trafikselskaber er interesseret i. Lad os udnytte sådan nogle erfaringer til at få skabt en bedre økonomi til gavn for, at vi kan levere en endnu bedre busservice og få brudt den negative spiral, der er i øjeblikket. Hr. Thomas Horn. Kort bemærkning. Men jeg forstår ikke, at Venstres ordfører ikke kommer med en eller anden form for bud på, eller en personlig kommentar til, at der har været så alvorlig en prisstigning inden for så kort periode. Jamen, der har jo været store stigninger i taksten. Det var der som også under den tidligere regering. Og der har været stigninger her. Det er jo netop derfor, at forligskredsen kan ind og aftalt et takstloft, således at vi, når tingene er kommet helt i balance efter strukturreformen, så har vi et leje for taksterne, som man kan regne med fremadrettet. Så det
det er jo forklaringen på det. Det er jo blandt andet, at vi har haft en strukturreform, der har haft forskellige virkninger rundt omkring. Når det er på plads, så bliver der mere ro om taksterne fra år til år. Så er det her Per Clausen for